Karl. Jeg læste, hvad du skrev om i din anbefaling. Mhm. Hvad er det for meget? Assad har siden 2013 arbejdet for mig på Lille Ko. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år, Karl. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk, mand? Ja. Vi kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er? Ja.